I dag blev sprængladningerne til Danmarks allerførste rumraket afprøvet. Det er danske raketentusiaster, der vil sende en hjemmebygget raket ud i rummet med folk ombord, vel at mærke. Går projektet som planlagt, mener raketentusiasterne, at de kan sende en mand ud i rummet om lige omkring 4 år. I dag testede man så den hjemmebyggede affyringsmotor. Det så ud som om, der røg nogle små stykker af derovre, men altså, det var fantastisk. Altså, det var, nu kører pulsen på 200, og det har været det hele værd. Det er en succes. Ned på jorden igen til sport.